Hvor skal vi hjem, drenge, mand? Der er ikke noget tidspunkt, jeg skal hjem på. Mine forældre er ikke hjemme, så jeg kan blive så længe, jeg ved. Klokken er snart 10, mand. Jeg skal snart hjem! Nu kæft, man. Du kan godt blive 10 længere. Arh, min far. Du kender min far. Han er dum. Fuck det, far! Hvad så, far? Hvide Louis, er du? Nej, hvad mener jeg, at jeg skal køre hjem nu? Lad mig være. Fuck dig, mand. Slå! Du! Hvad så, drenge? Hvad skal hjem nu? Har du nederen? Mener du det seriøst? Ja, far lige ringer, mand. Han siger, gå hjem nu. Nej. Hvad skal jeg gøre? Se, hvor jeg kan blive lidt. Prøv at ringe til ham. Mange spørger, om du ikke kan føles med os eller et eller andet. Hvornår går I? Om en time sidder og slider sådan her. Hvad så, far? Far, det er andet, at sige, går om en time. Er det ikke fint? Jo. Super. Tak, far. Det er vel fik lov. Ja, fik lov. Sådan!